Hej og velkommen til den første i en rekke webinarer vi i Omlon vil ha fremover. For de som ikke kjenner oss, Omlon Nordens ledende kompetansemiljø innen taleteknologi, og vi ønsker med disse webinarene, skal jeg skru på kameraet her igjen, ønsker med disse webinarene å dele av vår kunnskap. Først ut Anne Bøg Fangel. Anne direktør for Customer Engagement and Innovation i Omlon Group. Hun har over 20 års erfaring innen teknologisk innovasjon, brukersentrert utvikling og organisatorisk implementering av ny teknologi. Alt med et sterkt fokus på ansvarlig AI. Hun innehar også forskjellige rådgivende roller og har blant annet vært medlem av Nordic Innovations ekspertgruppe for etisk AI. Hun leder også Omlons nordiske innovasjonspartnerskap, inkludert et nytt spennende prosjekt finansiert av Norges forskningsråd, om AI-basert dokumentasjon i kommunalt helsevesen. Og så litt praktisk, spørsmål blir besvart i chat etter webinaret, og så blir opptaket sendt ut på e-post til alle påmeldte i etterkant. Så vær så god, Anne. Mange tak. Jeg så lige en melding på en, der ikke kunne høre noget, så jeg tror lige, det vigtigt, at vi sikre på, at alle har lyd. Men jeg vil, og hvis I lige kan give mig en hands up på, at I kan høre mig, så vil det være dejligt. Super. Jeg vil starte med at sige tak til alle jer, der lytter med. Det jo et skandinavisk webinar, det her, så vi startede på norsk, og jeg fortsætter på dansk. Jeg ved jo, at der mange, der med fra kommuner og regioner i både Sverige og Norge, så jeg kommer til at tale lidt langsommere, end jeg normalt gør. Det plejer at fungere, og jeg håber, at budskaberne kommer til at stå klart. Ellers så må I endelig kontakte os efterfølgende, og så finder vi ud af noget. Men nu foregår det på dansk. Jeg har glædet mig rigtig meget til at sætte fokus på etik og ansvarlighed. Det jo super vigtigt. Men når vi taler etisk og ansvarlig AI, så ender samtalerne ofte med at handle om dataetik, om regulering, om modeludvikling, og om hvordan vi sikrer korrekt og høj kvalitet i output. Så altså noget, der meget teknisk og juridisk orienteret. Og det selvfølgelig fundamentet. Men jeg vil hævde, at ansvarlig AI, det bliver kun ansvarligt, eller det bliver ikke ansvarligt af at være teknisk korrekt. Det bliver ansvarligt af den måde, vi implementerer på, og den måde, vi bruger teknologien på. Og jeg tror, at jeg synes, det vigtigt at hele tiden holde fast i, at AI bliver ikke etisk og ansvarligt, hvis ikke mennesket står først i implementeringen. Og det utrolig vigtigt. Det faktisk hele hensigten i AI Act fra EU, men nogle gange så forsvinder det lidt i alle spørgsmålene om teknik og jura. Og det jeg synes, jeg gerne vil have, at I tager med fra det her oplæg, det at det med at people first, eller at fokus på menneskets rolle i forhold til AI, det ikke bare en holdning, det en implementeringsdisciplin. Og det utrolig vigtigt, at vi bliver konkrete, og vi arbejder med at være mere konkrete på, hvad betyder det faktisk i praksis. Og det det, jeg gerne vil tale om i dag. Trine startede med at sige lidt om Omlon og hvor vi kommer fra.
Og jeg tror, at vores ståsted er jo, at vi har været i sundhedsdokumentation i rigtig, rigtig mange år, og helt tilbage fra efter 2. verdenskrig har vi i virkeligheden arbejdet ind i det i feltet, ikke i første omgang med AI, men med forskellige teknologier til at understøtte dokumentation. Og det, jeg tror, at jeg kan sige, det er, at hvis der er en ting, vi har lært, så er det, at teknologi udvikler sig hurtigt, men at forandring tager tid. Vi arbejder jo med talegenkendelse og har gjort det i over 20 år, og til trods for, at de første implementeringer var for 20 år siden, så er vi jo faktisk stadig i gang med at implementere, hvad skal man sige, den klassiske talegenkendelse. Nu arbejder vi også med ambient AI, og det er her, at mit fokus kommer til at ligge i dag. Vores fokus er integration og implementering, fordi at implementeringen er afgørende, og det er der, at vi skaber forandringerne. Det er der, at vi får værdi af løsningerne. De fleste af jer kender sikkert Gartners hype cycle. Den giver sådan et overblik over, hvordan nye teknologier bevæger sig fra innovation og store forventninger til reel implementering i praksis. Gartner bruger det til at give en indikation af, hvad er på vej, hvor er vi i det. Men det, jeg synes, der er vigtigt at fortælle i den her sammenhæng, det er egentlig, at desværre, det starter først efter hypen. Og nu har jeg sat en cirkel rundt om, hvor ambient AI er lige nu ifølge Gartner. Og det er jo med et amerikansk perspektiv, så man er altså stadigvæk på bølgen. Jeg tror, i en skandinavisk kontekst, der er vi stadigvæk der, hvor at vi er på vej i implementeringerne, især når det gælder store organisationer. Så det interessante er jo, hvordan er det, at man lykkes i implementeringen og undgår, at man bliver alt for skuffet undervejs. Og hold da op, hvor det hyper. Faktisk så meget, så at vi som leverandør igen og igen må stoppe op og understrege, at AI er ikke magi. Den løser ikke alle vores udfordringer. Den kan ikke hente kaffe til dig, lidt, hvad skal man sagt, i spøj. Den kan ikke den kan ikke gætte, hvad du glemte at spørge om. Den kan ikke fuldstændig overflødiggøre dokumentation. Det er et værktøj, der virker i det omfang, at vi arbejder med det. Og det synes jeg er en af de vigtige erfaringer, vi har efter et par års arbejde med den her teknologi. Det her billede er fra en konference, jeg deltog i Stockholm for 2 år siden, hvor jeg sad i et panel omkring etisk og ansvarlig AI. Fokus var jo selvfølgelig meget på AI Act på det tidspunkt, men keynoten lige inden talte om vigtigheden af at fokusere på people. Og der var en meget, meget stort people, som alle kunne se. Og det lyder jo rigtigt, og det er svært at være uenig i. Men jeg kan huske, at jeg sad og tænkte der, men hvad betyder det konkret? Det er jo fint at sige people first, og det kan meget nemt blive et værdibudskab. Det kan meget nemt blive, at man siger, vi arbejder etisk. Men hvad betyder det egentlig? Og jeg vil hævde, at hvis ikke at det ændrer den måde, vi implementerer på, så er det bare ord.
For som jeg sagde tidligere, AI bliver ikke etisk og ansvarligt af at være teknisk korrekt. Det bliver ansvarligt i den måde, vi bringer det ud i hverdagen på. Og det er det, som er mit udgangspunkt i dag, og det er der, jeg vil prøve at fortælle om, jamen hvad er det så, hvordan er det, vi arbejder med etik og ansvarlighed ind i den måde, vi implementerer på, så det ikke bare bliver ord. Jeg tror, det første, jeg synes, der er vigtigt at sige, og som vi ofte støder på i vores dialoger, og også i, jeg synes, man kan se, når vi taler generelt om de her teknologier, det her, det handler ikke bare om teknologi. Det er ikke bare plug and play, det er det måske teknisk, det er nemt at komme i gang, men hvis man bare ser det som plug and play, så mister man gevinsten. Fordi at kvaliteten opstår i samspillet mellem teknologien og mennesket, og arbejdet med at indarbejde den her teknologi i den måde, man arbejder på. Og det bliver særligt tydeligt, når vi taler om store organisationer, ikke små enheder. Noget af det, som vi har erfaret, det er, at det er utrolig vigtigt at få afklaret forventningerne i forbindelse med opstart af sådan en teknologi. At man faktisk får talt om, hvad er det, man ønsker at opnå, og man får skabt en forståelse for, hvad er det, at den her teknologi kan, og ikke mindst, hvad er det, den ikke kan. Der er vi nogle gange blevet lidt overraskede faktisk over, at ting, som vi, fordi vi arbejder med det hele tiden, ting vi tænker er naturligt, at det faktisk er noget, der er vigtigt at få snakket om. Og det er for eksempel det her med, at en teknologi kan jo kun opsummere på det, der er sagt. Så det vil sige, hvis samspillet mellem hvad der siges i samtalen med borgeren eller patienten, og det man ønsker at dokumentere, er ret, hvis der ikke er nogen sammenhæng, hvis ikke det er tydeligt, jamen så kan og skal AI-teknologien selvfølgelig ikke opsummere. Så der er simpelthen nogle typer samtaler, der egner sig bedre til at blive opsummeret end andre. Det er også utrolig vigtigt at være opmærksom på, at en teknologi, medmindre du giver den forhistorien, så kender den ikke forhistorien, og den kan ikke forstå det usagte, den forstår ikke nødvendigvis ironi og humor. Så nogle af de her ting er utrolig vigtigt at få snakket om allerede i opstarten af et projekt. Og deri ligger også, at det at få sat fokus på hele arbejdsprocessen, altså ikke bare lige den situation, hvor man sidder og skal dokumentere, men at få kigget på, hvordan foregår samtalerne i praksis, hvordan er det, man journaliserer i dag, og at den praksis, man har i dag, faktisk den, man ønsker. Hvad vil man faktisk i fremtiden? Ofte så oplever vi faktisk, at det at implementere ambient AI bliver en anledning til at kigge på dokumentationen i dag og få snakket om, hvad er det egentlig, vi ønsker. Noget af det, som ofte udfordrer lidt, det er faktisk de individuelle præferencer op mod en fælles praksis eller en standard. For det er klart, at når man skal sætte en ramme og lave skabeloner eller maler på svensk og norsk for, hvad det er, teknologien skal lytte på, jamen så bliver det meget synligt, hvis ikke man har en fælles praksis eller en fælles standard. Og det bliver meget vigtigt, at man får diskuteret hele spørgsmålet om, hvad god dokumentation er.
Og der kommer min fjerde pointe. Det er, at one size fits nobody. Og det tror jeg faktisk er rigtig vigtigt at forstå med den her teknologi. Det er ikke bare en teknologi, som lytter og så kan gætte sig til lige præcis, hvordan du gerne vil have dokumenteret, og hvad der er vigtigt ud fra, uden at blive guidet lidt. Det er lidt ligesom ChatGPT. Man styrer teknologien i forhold til, hvad den lytter på. Så gode skabeloner, altså gode maler, gør hele forskellen. Fordi hvad der er vigtigt i en samtale mellem en patient og en psykiater, er noget helt andet end hvad der for eksempel er vigtigt i en kommunal kontekst, eller for den sags skyld inden for ortopædkirurgien. Så det er utrolig vigtigt, at man får tilpasset teknologien til den sammenhæng, det skal bruges i. Ellers så får man ikke optimal nytte af den. Noget andet, som vi har erfaret, og som jeg synes er utrolig vigtigt ind i hele implementeringen af det her, det er, at et er at lave små afprøvninger og piloter, men hvis vi skal have det lange blik på, jamen så den langsigtede værdi, den kræver altså, at man kigger ud over bare de hurtige evalueringer. Noget af det, som vi har utrolig meget fokus på, det er egentlig at evaluere for at lære og forstå, hvad er det, den her teknologi kan, i hvilke sammenhænge fungerer den godt, i hvilke sammenhænge er der udfordringer. Det er klart, at der er ret stor forskel på samtaler, der foregår mellem en medarbejder og en borger, og så settings, som måske foregår ude eller på stuegang, altså når man går runder på hospitaler, eller i mødesammenhænge, hvor der er flere ombord. Så det er utrolig vigtigt at hvad skal man sige, få samlet godt op for at lære, både for at man får en fornemmelse af effekten af det her, men også for at man kan vurdere, hvad giver det her faktisk for os. Det kan være på tid, men i høj grad også på sådan noget som journalkvalitet over tid. Så det er noget af det, som vi er lidt optaget af. Hvordan er det, at vi får sikret et langt blik på det her. Ja, skal vi se tiden. Nu arbejder vi jo med integration, men jeg tror godt, jeg tør sige, at uanset hvem man er som leverandør, så er integration, det er arbejdsgangens ryggrad. Og det, som er utrolig vigtigt, og det, som er med til at gøre en løsning som ambient løsning til værdifuldt i hverdagen, det er, at det er vævet ind i lægens eller medarbejderen i kommunens arbejdsflow og notater. Hvis ikke at man kan understøtte det, og at journalnotatet lander direkte, hvor det skal i journalsystemerne, jamen så pålægger man medarbejdere en træls ekstra byrde. Så det at have fokus på det tidligt, oplever vi er utrolig vigtigt, og er med til at sikre, at det faktisk understøtter hvad skal man sige, medarbejderne i deres arbejde, frem for at blive en byrde. Og så synes jeg, det er vigtigt at sige, at det er vigtigt at vælge det rigtige værktøj til den rigtige opgave.
nu er Ambient AI jo utrolig hypet lige nu, og der er rigtig, og vi kan se utrolig stort potentiale i det. Det er jo stærkt til at samle op på samtaler, det er stærkt til at sikre ensartet og standardiseret struktur, men vi oplever også, at der faktisk er en del af vores brugere, der i nogle sammenhænge foretrækker talegenkendelsen, fordi de har et ønske om at have mere kontrol, men også fordi, at det, de faktisk skal dokumentere, ikke altid er noget, der fremgår af samtalen. Så det vil hele tiden være en afvejning, og det tror jeg, det kommer til at blive også fremadrettet. Ja. Og med de erfaringer, vi har, så har vi jo kigget på, hvordan er det, vi tænker, at man bedst implementerer sådan en type løsning, som Ambient AI er. Og hvis vi skal tage hele spørgsmålet om ansvarlighed og etik alvorligt, jamen hvordan ser en implementeringsproces så ud? Og der, de punkter, jeg har nævnt undervejs, jamen det er punkter, vi i vores arbejde forsøger at indarbejde på relevante steder i en implementeringsproces, sådan at man sikrer, at man har det bedste fundament for en, hvad skal man sige, en implementering af teknologien. Jeg tror, at det er jo ikke anderledes end implementering af alt muligt andet teknologi. Det, jeg tror, der hvor den her type teknologi er lidt anderledes, og i virkeligheden stiller lidt højere krav til implementeringen, det er, fordi den på den måde er inde og røre ved både den måde, man laver samtaler på, og den måde, medarbejderne dokumenterer på. Så det er utrolig vigtigt at sikre en solid implementering, og også en implementering, som i virkeligheden ikke slutter 3 uger efter man har indført teknologien, men en implementering, som egentlig er en kontinuerlig fokus på tilpasninger, på at monitorere, på at forankre. Jeg vil bare nævne vi har jo mange projekter lige nu, men et af de projekter, som er på vej i Danmark lige nu, og som har været på vej i mere end et halvt år, er en afprøvning i Region Syddanmark, hvor vi afprøver på tværs af alle hospitalerne inden for et bredt spektrum af specialer over en længere periode. Og nogle af de greb, som jeg har nævnt her, har vi netop bragt i spil i forhold til Region Syd, og Region Syd kommer også til at arbejde meget grundigt med en evaluering i forhold til at få opsamlet al den læring, der er, som jo danner udgangspunktet for en vurdering efterfølgende af, hvor er det egentlig, at en teknologi som den her bedst giver værdi. Og der er det jo vigtigt at sige, at vi kører jo rigtig mange piloter lige nu og lærer meget af det, og det gør vores kunder også. Men piloten i sig selv er jo ikke en skaleringsstrategi. Det tror jeg er vigtigt at sige. Man lærer noget af den, men man er jo nødt til at kigge på efterfølgende, hvordan er det, man skalerer. Og det er ikke sådan, at fordi man har lavet en pilot, jamen så er det plug and play efterfølgende. I virkeligheden så tror jeg, det er vigtigt at sige, at man får læring ud af piloten, men når man skal skalere,
så er det egentlig gentaget implementering. Det er vigtigt, at man får forventningsafstemt. Det er vigtigt, at man får kigget på arbejdsprocesserne. Det er vigtigt, at man ser på skabeloner og tager en diskussion om dokumentationspraksis og standarder, næsten uanset hvilken organisation man er i. Jeg tror, det er i hvert fald det, vi kan se på nuværende tidspunkt, at det at tage det afdelingsvis, det er vigtigt i forhold til at få skabt værdi. Jeg tror, at det, som er, hvad skal man sige, hele konklusionen hos os lige nu, det er, at det at arbejde etisk og ansvarligt med implementeringen af AI, det kræver en organisatorisk modenhed. Og så har jeg lavet den her trappe, man kan kalde det, man kan se det som en modenhedsmodel, man kan se det som en evolutionstrappe. Jeg tror, at det er vigtigt, at man ikke har fokus på at placere sig på et bestemt sted, men egentlig kigger på den og siger, jamen det er helt naturligt, at man ofte starter med teknologifokus i forhold til at undersøge funktionaliteter og have fokus på, hvordan er det her virker teknologisk. Så det vi oplever, der kommer efterfølgende, det er jo hele spørgsmålet om compliance og regulering og få hele det setup på plads. Og når man så bevæger sig længere ind, jamen så bliver det arbejdsprocesforståelsen og evalueringen, der er i centrum. Men det, der er vigtigt, tror jeg, og bliver det vigtige fremadrettet, det er, hvad skal man sige, step 5, som handler om ansvarlighed over tid. Hvordan er det, vi arbejder med løbende monitorering, løbende udvikling? Fordi det her er ikke som jeg sagde før, en udvikling, der stopper. Tværtimod, vi oplever jo, at teknologierne udvikler sig hurtigere og hurtigere, og der kommer hele tiden nye ting på. Så vi er nødt til at arbejde med, hvordan er det, at vi kan arbejde med implementeringen fortløbende. Så jeg vil egentlig bare slutte med at sige, at som det vigtigste takeaway her, det er people first, det er ikke en holdning, det er en implementeringsstrategi, og det er i virkeligheden også en driftsdisciplin, og det er jo noget af det, som vi kommer til at have rigtig meget fokus på fremover. Tak. Tak skal du have, Anne. Og jeg kan jo sige igen, som Trine sagde indledningsvis, vi kommer jo til at se, hvis I har stillet spørgsmål undervejs, dem kommer vi selvfølgelig til at kigge på. Ellers er I velkomne til at sende mails til os. Og hvis at jeg har snakket for hurtigt, eller I sliter med at forstå dansk, så sig endelig til, så kan vi lave jeg kan ikke love en svensk version, men jeg kan da i hvert fald love en engelsk version. Mange tak.